Nu er vi på vej hen til FDF Sundby. Se om der er nogen der vil være med i en lille konkurrence. Jeg hedder Filippa. Jeg hedder Vera. Det, I skal dyste i, det har jeg hernede. Det er en god gammeldags lejrbålskonkurrence. Choppy Bunny. Og så skal I altså kunne sige røgvenner-rapporten. Så ser vi, hvem af jer, der kan have flest skumfiduser i munden. Røgvenner-rapporten. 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 Ja, den er der stadig. Kør lige en mere. Røgvenner-rapporten. Ja. Okay. Jeg tror, vi har en vinder. Filippa, du har vundet. Du får simpelthen en Røgvenner-rapporten t-shirt. Tusind tak, fordi I vil være med.